on the level. Why? Hvorfor mediegrafiker? Er det på grund af design? Er det på grund af programmerne? Er det på grund af, at jeg godt kan lide at arbejde med grafik? Er det på grund af, at jeg godt kan lide at tegne? Er det på grund af, at jeg godt kan lide at arbejde med medier? Eller er det fordi, jeg godt kan lide at arbejde med farver? Hvorfor har jeg valgt? Jeg har altid haft øje for design, selv den gang jeg gik i folkeskole. Jeg har altid brugt alt for lang tid på at lave forsiden på rapporten pæn, og den var meget stilren egentlig, synes jeg selv jo. Som du kan se her, hvor jeg brugte 2 ud af 5 dage på at lave forsiden. Så på en eller anden måde har jeg altid vidst, at jeg skulle lave et eller andet med computer, men jeg har aldrig rigtig vidst hvad. Jeg har altid vidst, at jeg gerne ville bruge computeren som et værktøj. Ikke at se skilten ad med noget, men simpelthen bruge den som værktøj. Og så kom det jo til det, at da jeg gik i folkeskole, at jeg skulle vælge et sted, hvor jeg kunne komme i på brugerbygning. Og så var der jo, jeg vidste jo, at jeg skulle et eller andet med computer, så sagde jeg til min studievejleder. Og så viste hun mig så mediegrafiker, datatekniker, webintegrator, og alle mulige andre forskellige, der havde været computerrelateret. Jeg kan ikke lige huske dem alle sammen. Så valgte jeg så som mediegrafiker som en af dem, fordi jeg egentlig synes, det lød spændende i ord, for jeg tænkte, jeg kan super godt lide at arbejde med medier, og jeg kan godt lide at lave noget grafisk, så jeg tænkte, det passer nok godt sammen. Og så kom jeg ind, så var det brugerbygning, og så legede vi egentlig bare kun med Photoshop, vi skulle lave et logo, som du kan se her, som jeg lavede dengang, meget simpelt. Jeg kunne ikke det vilde, så jeg sad jo bare og legede med det, men du kan se. Og så lavede jeg også en anden en. Jeg så ind på mediegrafiker, var op til sendt en motiverende ansøgning og kom ind til samtale. Men jeg kom sgu desværre lidt videre. Så havde hende der studievejlederen så sagt, at der var den, der hed webintegrator, som var egentlig med lidt af det samme, bare mere kode. Ikke så meget fokus på det grafiske, men mere fokus på kodedelen. Så der valgte jeg, så tænkte jeg, at det ville gøre det nemmere for mig at komme ind på mediegrafiker. Og så tænkte jeg, nu har jeg chancen igen, nu søger jeg kraftigt igen. Søgningen er kommet igennem første nålehul for at komme ind på mediegrafiker. Så fik jeg så at vide, at der ville gå 2 dage eller sådan noget. Så sidder jeg med min farmor og får kaffe, hvor jeg så får den her, hvor der så står, hej, der er vigtig post i din e-boks fra Aarhus Tech. Hvor jeg så skynder mig ind på min telefon og trykker. Det kunne fandme ikke gå for langsomt for at komme ind. Hvor der så stod de første 3 ord, hvor der så stod velkommen ny læser, så tænker jeg bare, yes! Så det er egentlig min begrundelse for, hvorfor jeg egentlig har valgt mediegrafiker. Det er egentlig fordi, det har altid bare faldt mig naturligt. Jeg har altid vidst, at jeg skulle på en eller anden fasong lave et eller andet medie. Jeg har aldrig vidst præcis hvad. Jeg har bare vidst, at jeg ville lave et eller andet med computer. Jeg har aldrig vidst præcis hvad, men jeg altid vidst, at jeg skulle lave et eller andet. Og så har jeg ligesom bare skærpet den mere og mere ind, og nu har jeg egentlig lige så stille fundet ud af, at det jeg gerne vil, det er at lave hjemmesider og logoer og alle sådan ting. Så der er mediegrafiker bare mest oplagt.